Start din egen mode dropshipping forretning helt uden omkostninger. Trin for trin, nemt at følge. Først så skal du scrolle ned og klikke på åbn gratis Shopify-konto. Indtast din e-mailadresse og vælg start gratis. Indtast derefter en adgangskode og klik på opret Shopify-konto. På dette tidspunkt vil Shopify bede om dine kreditkortoplysninger. Du kan tilføje det for at fortsætte med $1 per måned planen efter prøveperioden, eller bare trykke på Spring Over for at gå videre. Vælg derefter spring tilpasset opsætning over. Det var det. Du er klar. Gå blot til din indbakke og bekræft din Shopify-konto for at komme i gang. Først så skal du rulle ned og klikke på Install og Trendsy Fashion Dropshipping. Indtast din e-mailadresse og klik på Tilmeld dig gratis. Kopier bekræftelseskoden, der er sendt til din e-mail, og indsæt den i Trendsy. Indtast derefter dit navn, opret en adgangskode, indtast dit telefonnummer og tryk på Fortsæt. Besvar derefter et par hurtige spørgsmål for at afslutte processen. Når du er logget ind på din konto, skal du klikke på abonnement. Med din gratis konto kan du uploade op til 500 produkter. Du får også adgang til over 4.000 bedst sælgende varer, mulighed for at bestille produktsamples, adgang til tilpassede brandingmuligheder, ubegrænset ordrebehandling og kundesupport døgnet rundt. For at sikre, at du kan dropshippe til hele verden, skal du sætte typen til dropship og afsendelsessted til udlandet. I øjeblikket er der mere end 44.000 produkter tilgængelige, som du kan vælge imellem. Lad os nu indstille dine detailpriser. Gå til din konto og klik på prisregler. Juster salgsprisen til en 4 gange multiplikator. Dette giver dig nok fortjeneste til at dække eventuelle ekstra forsendelsesomkostninger og dit månedlige annonceforbrug. Sæt sammenligningsprisen til en 8 gange multiplikator. Når det er gjort, så skal du klikke på Gem. Lad os nu se på de lande, du kan sende til. Der er over 4 understøttede destinationer, herunder Australien, Canada, Frankrig, Tyskland, Italien, Japan, Luxembourg, Holland, New Zealand, Portugal, Saudi-Arabien, Singapore, Spanien, Sverige, de Forenede Arabiske Emirater, Storbritannien og USA. Sørg for at tjekke siden med alle forsendelsesdestinationer samt priser og leveringstider. Gennemse derefter produktkategorierne. Nogle af de mest populære inkluderer kvinder, mænd, udsalg, sko, hatte og forskellige bælter. Børn og små tasker. Før du tilføjer produkter, skal du oprette kollektioner, så din butik er organiseret. Gå til produktkollektioner og tilføj nye kollektioner, for eksempelvis udsalg. Udsalg. Kvinder, mænd, børn, hatte, bælter, badetøj, sko og tasker. Lad os nu tilføje nogle spændende og nye produkter til vores omfattende sortiment. Begynd med udsalgskategorien og sorter produkterne efter pris fra lav til høj. Vælg et produkt til en god pris. For eksempel har denne en dropshipping-pris på kun $5, mens den vejledende udsalgspris er $18. Tilføj det til din butik. For at forbinde Trendsy med din Shopify-butik skal du vælge Shopify og derefter klikke på Opret forbindelse til Shopify-butik. Åbn programsiden og klik på Installer. Din Shopify-butik er nu forbundet til Trendsy. Gå tilbage til din produktliste og tilføj din første vare ved at klikke på Tilføj til butik. Fortsæt med at tilføje produkter, igen ved at starte med udsalgskategorien og sortere efter pris fra lav til høj. Husk altid at dobbelttjekke både dropshippingprisen og salgsprisen for at sikre, at du har nok margin til indtjening. Glem ikke at tildele hvert importeret produkt til den rette kollektion i din Shopify-butik. Når du er færdig med at tilføje produkter, vil de dukke op i Shopify under produkter. Der er ikke noget ekstra, du behøver at gøre her, da alle billeder, beskrivelser, priser og lager allerede er importeret.
Takket være Trendsy Shopify-integrationen vil din butik automatisk forblive synkroniseret. Det betyder, at du ikke behøver at opdatere lager, priser, beskrivelser, varianter eller ordrer manuelt. Lad os nu opsætte menuer til din webshop baseret på de kollektioner, du oprettede tidligere. Opret en ny menu, giv den et navn og tilføj derefter alle de kollektioner, du vil vise til besøgende, enten som separate kategorier eller som rullemenuer. Gå derefter til markeder og opret et nyt marked, der inkluderer alle de lande, du planlægger at sende til. Giv markedet et navn og tilføj de lande, som Trendsy understøtter til oversøisk dropshipping. Disse inkluderer Australien, Østrig, Belgien, Brasilien, Bulgarien, Canada, Kroatien, Cypern, Tjekkiet, Danmark, Estland, Finland, Frankrig, Tyskland, Grækenland, Ungarn, Irland, Italien, Japan, Letland, Litauen, Luxembourg, Malta, Mexico, Marokko, Holland, New Zealand, Nigeria, Pakistan, Polen, Portugal, Rumænien, Saudi-Arabien, Singapore, Slovakiet, Slovenien, Spanien, Sverige, De Forenede Arabiske Emirater, Storbritannien og USA. Når du har gemt, så skal du gå til generelle forsendelsespriser. Klik på tilføj priser ud for Trendsy-appen, giv din forsendelseszone et navn, inkluder alle de lande, du har tilføjet som markeder, og sæt en fast tilpasset pris på $5 og 99 cents. Dette bør dække de fleste ordrer. For de få ordrer, der koster mere at sende, vil du stadig have nok margin, da vi har sat en 4 gange prisfaktor op. Hvis du gerne vil tilbyde gratis fragt over et bestemt beløb i indkøbskurven, skal du klikke på tilføj pris igen, vælge betinget prissætning og angive dine regler. Gratis fragt er generelt en god måde at tiltrække nye kunder på. Lad os nu aktivere betalinger. Gå til indstillinger, betalinger og aktiver Shopify Payments. Følg trinene for at sikre, at du kan modtage betalinger fra kunder. I dine checkout-indstillinger skal du gøre både kundens fulde navn, for- og efternavn og telefonnummer til obligatoriske felter. Telefonnummeret er især vigtigt for leveringsformål. Til sidst skal du sikre dig, at din butik er tilgængelig på forskellige sprog. Gå til apps og søg efter G-Translate. Installer appen og vælg de sprog, du vil understøtte. Almindelige sprog inkluderer arabisk, bulgarsk, kinesisk, tjekkisk, dansk, hollandsk, engelsk, estisk, finsk, fransk, tysk, græsk, ungarsk, italiensk, japansk, lettisk, litauisk, maltesisk, polsk, portugisisk, rumænsk, slovakisk, slovensk, spansk, svensk, urdu, malaysisk og tamil. Aktiver automatisk skift til browsersprog, så besøgende automatisk ser butikken på deres eget sprog. Indstil oversættelse fra engelsk, da alle produktbeskrivelser fra Trendsy er på engelsk. Klik på gem ændringer, og din butik er klar til at gå videre. Rul ned til trin 3 og klik på generer et gratis personligt tema. Brug derefter AI-bloggen i Shopify til øjeblikkeligt at oprette dit modetema. Skriv blot en kort beskrivelse i inputfeltet og klik derefter på gener temaer. Når temaerne vises, kan du se et eksempel på dine muligheder og udgive det, der matcher din stil. Lad os nu tilpasse det. Klik på det øverste banner og opdater teksten, for eksempel gratis fragt på ordre over $100. Åbn derefter menuen og erstat den med den, vi lavede i det forrige trin. Til sidst skal vi brande din butik. Gå til indstillinger, butiksoplysninger, upload dit eget logo eller erstat butiksnavnet med dit brand og klik på gem. Det var det. Du er klar til at begynde at sælge.